Start nummer 9, Christina Madsen, med 24 fejl, i tiden 76,50. Har du ikke bare sagt til den lige? Jeg siger, jeg godt må. Nej, den lige har sagt, jeg må. Ja, det sagde jeg også. Men det er hun ikke må ride, fordi hun kan ride, der var hendes dag. Må jeg godt ride ind, hva'? Har du været ind foran? Hvad? Den græsbane er lavet på stedet. Nej, det er fandme klar, det her med. Line, vil jeg om lige at komme herhen? Skal jeg helt godt? Ja. Så vent nu. Ved du hvad, så rider jeg hen mod oksen, ikke? Så stiller han selv foran, så er det at Vi springe skal have efter rytte på banen til start nummer 11, Line H.A.B. Vi bliver først start nummer 12, til Lotte Tørner og start nummer 13. Christina Kjærlund om at holde sig klar.